Det her, det er Løgumkloster. Det her, det er også Løgumkloster. Men der mangler noget. Og det her, det er Løgumkloster. Men der mangler altså noget. Ja, det bliver lidt trivielt, men det er altså også Løgumkloster. Men der mangler altså noget. Kan du se, hvad det var, der manglede inde i Løgumkloster? Nu er vi ude i Sparkasseskoven. Og ja, det er fuldstændig rigtigt. Der mangler en specialbutik. En specialbutik for lokale og regionale fødevarer, drikkevarer, øl, saft, gelé, marmelade, honning. Alle den slags ting, der bliver lavet lokalt. Og det skal vi have banket op. Og det kan du være med til. Du kan være med til at skubbe den her specialbutik i gang. Og det kan du gøre ved at støtte den crowdfunding, som Vestlys kører her i marts og april. Og så kan vi forhåbentlig åbne i forsommeren, maj, juni. Og det bliver et rigtig spændende indslag i byen at få en specialbutik af den slags til. Jeg glæder mig til at starte det.